Hvad fuck? Hvad fanden er det? Hvem fanden er det, der afbryder vores hyggetid? Nå, men jeg skulle lige aflevere en Temu-pakke til Harry. Det var en tung en. Sam. Vi har dels ikke brug for nogen Temu-pakke. Det her er en eksklusiv Temu-pakke fra Dumbledore. Din forpulede børnelokker. Og der står du i hjørnet og stritter. Jeg elsker børn. Hvorfor er den så stor? Den er enorm. Det ved jeg. Jeg har selv gået den. Jamen, så er det jo godt, der er en Gruselkit i pakken. Wow. Hvordan fanden er det, Gruselkit? Hvis du spiser den, så bliver den lang. Det kan jeg love dig for. Det bliver en rigtig lang. Nu skal jeg vise dig min ormkastang. Holy fuck, den skal med ild. Kæft, jeg glæder mig til at få sådan en kæp. Har Dumbledore også en? Ja, det kan jeg love dig for. Den er kæmpe. Jeg har aldrig set nogen så stor. Jeg rørte en gang med den. Den var kæmpe. Blød. Dejlig. Creamy. Men altså, Er du gay? når det kommer til små børn. Ja, Som mig? ja, Harry. Præcis som dig. Fuck.